Er du vores nye elev, så følg med her. Hvis du overvejer at blive elev i Hjem&Fix, så synes vi, du skal gøre det. Du får nogle dejlige kollegaer, du får udfordringer hver dag, du får ansvar. Er fællesskab og sammenhold lige noget for dig, så hør godt efter. I løbet af de 2 års uddannelse skal du på 6 ugers spændende, utraditionelle skoleophold på Innovationsfabrikken i Kolding. Under skoleopholdet bor du sammen med andre Hjem&Fix-elever på Kolding Hotel Apartments. Du får et fællesskab med dine kollegaer i butikken, et fantastisk sammenhold med de andre Hjem&Fix-elever på skoleopholdene. Er du i tvivl om uddannelse og vejledning? Lyt her. Du får en målrettet uddannelse med fokus på dig og dine udviklingsmuligheder, og du får løn under hele uddannelsen. Du får en personlig vejleder, som hjælper og støtter dig igennem hele din uddannelse. What's not to like? Do it today.